Er du klar? Ja. 2, 3, 4. Lyt et par minutter. Der er noget, vi vil sige. Der er noget galt i vores lille kongerige. Vores allerstørste helte med den bedste karakter får ikke, som de fortjener, og det er ikke fair. De giver en gas om dagen, knokler om natten, og selvom de er udkørt, så kører de med klatten. Ligesom hybrider løber de tør på batteri, men de kæmper videre for deres ideologi. De gør, som de gør, for at du kan få det bedre. De er, som de er, præcis som jer. Ligesom meget værd. Mor er gået, og ikke mere er hjemme, så kan jeg stadig høre hendes blide stemme. Du skal altid gøre dit bedste og dele det du har, så bliver verden bedre, smutten er fået et kram hos far. De gør, som de gør, så at du kan få det bedre. De er, som de er, præcis som jeg. Med fødder, men de står op for hinanden. Deres stærke rødder giver næring til forstanden. Tiden den er inde, den er ny, og det er nu, at vi skal stå sammen og komme dem i hu. For de gør, som de gør, så at du skal få det bedre. Som de er, præcis som jeg, ligesom meget værd. De gør, som de gør, for at du skal få det bedre. De er, som de er, præcis som jeg. Så meget værd.